Er du nervøs? Ved du hvad? Tag den her. Din firkløver. Så kan du ønske lige, hvad du vil. Du sagde engang, at alle har et kald i deres liv. Hvad betyder det? Dit kald. Det er, når du en dag vågner og ved, det er det her, jeg vil med mit liv. Præcis, det er også derfor, man skal give insulin til folk, der får rødt blodtryk, for når du får til at falde. Ligesom når man står op og går i skole. Ja. I har alle fuldført uddannelsen. Her til sygeplejersker. Næsten som at gå i skole. Det er som om du er det helt rigtige sted. Alting er bare en leg. Det giver bare mening. Som når man lægger et puslespil. Skål. Med roen, som man siger. Så passer brikkerne bare sammen. Det er Signe. Kan du høre mig? Så det er dit kald. Det var det. Men nogle gange, så er det bare ude af din kontrol. Hvor lang tid skal hun være herinde? Selvom du gør alt, hvad du kan. Der er jeg så. Du begynder at blive hjernesæs. Når han er træt, så overtager du. Så er der bare nogle ting, der alligevel ikke giver mening. Snak nu med mig. Vi er presset, og det er sådan der. Det må du sgu da kunne forstå. Men lige meget, hvor svært det kan være, så må du aldrig glemme dig selv i det. For så glemmer du også alle andre. Må jeg ønske igen?